Op mod halvdelen af dagen i børnehaver, vuggestuer og dagplejer består af rutiner. Der skal tages tøj på. Der skal vaskes hænder. Dækkes bord. Smøres mad. Hældes op. Spises. Ryddes af. De pædagogiske rutiner er et ret suverænt læringsrum, fordi at det i den grad appellerer til børnene og til deres virkelyst. For børnene er det umiddelbart meningsfuldt at deltage i oprydning. Det er umiddelbart meningsfuldt at være i garderoben, selv at tage tøj på, selv at tage tøj af. Børn, de vil gerne være nyttige, de vil gerne bidrage, de vil gerne gøre noget, som er rigtigt og vigtigt. Som læringsrum er rutinerne unikke, fordi de gentager sig hver dag. Og børn har brug for gentagelser for at øve sig, udvikle sig og lære. Men vi oplever også, at vi får nogle børn, der er glade og stolte over at kunne det her selv. De blomstrer virkelig op. Men rutinerne kommer ikke af sig selv. Og rutinerne er mange. Man skal lære at rydde af. Jamen det gør vi ved gentagne gange og hjælpe og vise, at man skal løfte tallerkenen og bære den over på bordet. Alvin, kan du ikke bruge skeen? Man skal lære at spise med ske. Det er ske. Ske. Alvin, hvad nu hvis vi gør sådan her? Ja, den er også inde i Alvins hånd. Prøv at se, Alvin, hvad hvis vi bruger skeen? Prøv at se. Så kunne den ligge der. Og så hvis nu du tog med fingrene, sådan her. Upti. Haps! Så var den også inde i munden. Bare på en ske. Ja, nu bruger Alvin skeen. Hvor er det dejligt. Og ja, sådan. Man skal lære at vaske hænder. Du vil gerne se, det kan jeg godt se. Kan I slukke for vandet? Rutinerne som læringsrum er også kendetegnet ved, at børnene, når det er organiseret rigtig godt, kan overskue, hvad der foregår. Og det er en af de allervigtigste elementer i at styrke børnenes læreprocesser, styrke deres egen aktive indsats, fordi de ikke behøver at blive instrueret forfra hele tiden, men faktisk ved, hvad det er, der skal foregå. De stiller nogle vigtige krav til pædagogiske personale. Dels at rutinerne er gennemtænkt og organiseret. Noget af det vigtige er, at de ikke er for tidspresset. Altså at hvis man er i garderoben, at der er tid til, at børnene selv kan få lov og selv kan prøve. Men det er også vigtigt, at personalet er opmærksom og parat til at sætte ind med lige nøjagtigt den udviklingsstøtte, som det enkelte barn har brug for. Faktisk har vi her en situation, hvor at mange børn ofte efterhånden kan rigtig meget selv, og derfor mere har brug for for øjenkontakt, eller for et nik, eller opbakning på den måde, mens dem, der så kan mindre, kan få en mere direkte hjælp. Men hele tiden er det jo vigtigt, at det pædagogiske personale afmåler sin hjælp i forhold til det enkelte barns behov. Så kom den ned i. En hagesmæk. Ja. Du skal tage den. Du skal tage den. Gør det nu.
Kom her. Prøv at se her. Så åbner jeg lige den her fra dig. Og så over i vasketøjskurven. I rutinerne trænes mange færdigheder. For eksempel finmotorik, grovmotorik Kan du tage din tallerken? og sprog. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Der er 14 tallerkener. Og i dag lærte børnene et nyt ord. Jeg kan bedst lide grøn. Hvad var det, du kom med? Purløg? Jeg purløg. Jeg vil også have nogle purløg på. Og jeg purløg. Ja. Det er meget stærkt. Når man organiserer de pædagogiske rutiner bevidst og intentionelt, så sker der på den ene side det, at børnene efterhånden overtager mere og mere og kan rigtig meget selv. Men vi ser også, at der åbnes mulighed for at føre samtaler mellem børn og voksne og mellem børnene. Og der er faktisk mulighed for at føre nogle af de her samtaler, som er så givende for børnene, som er vigtige for deres læring på alle mulige måder, ikke mindst for deres sprog, men som også giver personalet en rigtig god indsigt i, hvor børnene er henne, hvad de er optaget af. Hvis alting er, som det gerne skulle være, så kan vi også være nogle nærværende voksne under frokosten, og så er der plads til, at man kan sidde og tale om, hvad man har lavet i weekenden, eller om man har været på en ferie, eller at en er faldet ned af en trappe, som der var i dag, eller så er der plads til sådan nogle andre historier. Skal vi gøre det med nogle blomster? I dag for eksempel, der var nogen, der godt ville plukke nogle blomster for at gøre det lidt hyggeligt til frokosten, og det kan man jo så komme med sit lille personlige input til en rutine, som ellers er det, som vi plejer at gøre. Derudover så er de pædagogiske rutiner også kendetegnet ved at være en fælles proces. Det er noget, man har sammen, det er noget, man gør sammen. Og det er en mulighed for, at nogle af dem, der er store og kan hjælpe nogle af dem, der er små. Jamen, så oplever jeg tit og ofte, at når det barn har lært det, og det sidder som en rutine på det barn, så lærer det her barn det hurtigt videre til nogle af de små. Så synes jeg, det kører som en rutine. Fordi at så vi faktisk, hvis vi sætter den i gang, jeg kan bedst beskrive det som en lavine, der bliver større og større, nu flere, der ligesom er med, altså så i de store, og så lærer de store de små det. Vi er en starter, kan man sige, og hvordan gør vi det? Jamen det gør vi ved gentagne gange og hjælpe og vise. Ja, mere, siger han. Må du hjælpe ham med strømperne måske? Øj! Ja. Op og stå nu. Luna eller Viola, du må rigtig gerne begynde at tage dine tur. Men faktisk har vi her omkring de pædagogiske rutiner det fællesskab, som der ofte bliver talt om, når man snakker om inklusion. At et fællesskab, en fælles arbejdsproces, hvor hver enkelt barn kan deltage og bidrage med det, som det kan og som det magter. Derfor så foregår der det i mange daginstitutioner, at man helt bevidst har sat 2 pædagoger, enten på gulvet eller på en stol ude i garderoben, og at de hjælper børnene med selv at klare så meget som muligt. Når vi alle sammen har de her roller, så kan vi fordybe os, plus at man ikke behøver at gå for det, man er gang i. Og det er legalt at sige, nu er jeg i gang med at lave frokost, så hvis du har tisset i bukserne eller skåret dig i fingeren, så går du ind til inderunneren, for der sidder en, der er klar til at tage sig af det, så jeg ikke behøver at forlade frokostfrugtholdet og skal hjælpe mit plaster, så er det legalt, at man sender den ind til inderunneren. Det svære ved at arbejde med rutiner er, når man ikke er det faste personale.
når tingene bliver lidt presset. Fordi at så er det nemmere at øse op. Så er det nemmere at give den det lige ind og sidde og bruge 10 minutter på at vente på, at den kommer rundt. Men det vælter oftest, når det er fordi, det ikke er det faste personale, der er på stuen. Det, der er kendetegnet ved dansk daginstitutionspædagogik, det er, at man tænker disse pædagogiske rutiner som en del af pædagogikken, som noget, man arbejder bevidst med og sætter mål for, og arbejder intentionelt i forhold til at se som måder, hvor børn kan lære og udvikle sig.